Hej sammen, velkommen til den her video. Så i dag der skal jeg lave en ny barnetur. Fordi at som I nok ved, så har jeg lavet et studeri også. Så jeg både har rideskole og studeri i Solsikkegård. Så derfor tænkte jeg, at jeg vil lave en barnetur i dag. For som I kan se, har jeg lavet om på det. Og det står faktisk et helt andet sted på mit værelse. Så derfor vil jeg lave en barnetur i dag. Så hvis vi bare starter med, at jeg her har jeg en fold med de heste, jeg ikke lige har en stald til endnu. Det her, det er primært de dressurheste, som... ja, der mangler en stald at være i. Jeg har næsten altid sådan en løsdriftfold her med de heste, der mangler at være en stald til. Men jeg har fået lavet en stald til studeriet, så jeg skal bare lige have lavet en til dressurhesten også. Og så er der nok stadigvæk nogle af hestene, der også kommer til at gå i løsdrift, fordi det er stadigvæk ret mange, der mangler en stald og en boks at være i. Så de her, de går i løsdrift lige nu, som I kan se. Og som sagt, så er det primært dressurheste, der går her. Herover der er der så unghestestallen med ungheste i. Vi har valgt, at vi kan have 3 ungheste ad gangen, fordi de skal have meget sådan opmærksomhed, og de skal have meget træning. Og derfor har vi valgt, at vi kun kan have 3 ad gangen. Men, ja, der er, ja, som sagt, 3 bokse. Lige nu har vi 2 hængste og en enkelt hoppe, som har et føl. Yes. Og så er der ellers bare 3 bokse herinde. Og så er der også en kasse, der jeg har med noget hjemmelavet udstyr af, og en slagbog der. Og så ligger der ligesom noget net der til at lave nogle helt net med. Så det er den unghestestal, vi har. Ved siden af unghestestallen, der har vi så den her vaskeplads, hvor man kan vaske hesten og strele den, sætte den op, hvad man nu gør. Og så har vi 2 sådan sadelholder der, som der kan være sadel og hovedtøj på, eller dækken, eller grin på, eller noget i den stil. Yes. Så har vi Solsikkegårdens vogn til at være der er til Shetlandsponyerne. Yes. Og så har vi herover, der har vi så den nye privatstald, og det er altså derinde, hvor selve familien, Solsikkegården, altså f.eks. Maria, der ejer gården og sådan noget, har hendes heste sammen med hendes familie. Så det er simpelthen privatstallen herinde. Og der er der så en fold til hver hest, hvor de så kan vælge at gå ud og ind, når man åbner døren, så kan de selv vælge, om de vil være ud eller indenfor. Så yes, og der er 4 bokse herinde, som I kan se, med sadelholder og det hele til hver, og også til transen. Og så er der krybbe og vandkop i hver boks. Yes. Og så står der en kost og en greve der. Så det er privatstallen. Ved siden af privatstallen, der er der så den her store stald, som så er den stald med alle rideskolehesten i. Så det her, den bliver kaldt den store stald, og det er så derinde, hvor jeg selv rideskolen er. Altså alle rideskolehestene og alt sådan noget. Og lige nu er der ikke lavet bokse færdig og sådan noget derinde endnu. I kan se, at de der surer, de har sådan hængt op. Jeg skal lige have lignet dem fast og sådan noget, så de bliver til bokse. Eller få noget en anden løsning, så det bliver sådan delt op i bokse. Så lige nu er det ikke 100% færdigt. Men den her barnetur er bare blevet efterspurgt, og jeg havde også lyst til at filme den i dag. Så nu vil jeg bare lige vise det først. Og ja, der ligger også lige en lyskæde derovre, som jeg lige skal have sat op herinde i privatstallen. Yes. Men ja, den ser egentlig bare sådan her ud lige pc. Og så skal jeg også have lavet navneskilte og så videre til alle hestene. Så det er sådan en stor stald med alle rideskolehestene. Selvfølgelig er følgende ikke sådan, rideskolehestene bliver ikke reddet, men det er fordi nogle af rideskolehestene ligesom har de følge, altså at følgende ligesom er deres. Så yes, og som sagt lader jeg lige skrevet her. Og så er der den her stald. Og det er så det nye, der er blevet lavet, som så er springstallen med springhesten i. Og ja, som I kan se, så har vi 6 springheste, fordi det var det, der var plads til, og det er også det, jeg har af springheste, som jeg sådan selv har valgt, eller hvad man kan sige. Så det her, det er simpelthen springhestestand, og der skal jeg også have sat nogle sadler og nogle flere detaljer ind i, og lavet navneskilte, og sat et skilt her udenpå, hvor der står springstanden og sådan noget. Men ja, det ser i hvert fald bare sådan her ud. Og jeg er faktisk rigtig godt tilfreds med den her stald, den tog ret lang tid at lave, så jeg er faktisk rigtig tilfreds med den, og synes faktisk, den er blevet rigtig flot. Selvfølgelig mangler der stadig nogle detaljer i, og den er lidt tom og sådan noget lige nu, men ja, det kommer på et tidspunkt. Og så hænger der 3 sådan vatpinde, der jeg har klippet over, som så er til sadel og hovedtøj, og det har jeg faktisk også gjort her, men de er lige faldt ned, så dem skal jeg bare lige have limet fast igen. Yes, ved siden af springstallen, der har jeg så alt sådan opbevaring og sådan noget, og I kan se, det hele er ret rodet lige nu, både forrummet og sadelrummet er virkelig rodet sammen, men det er også bare lige noget, jeg lige skal have fået styr på. Men som sagt, så er der foderrummet her, som jeg har set før, og sadelrummet der, som jeg også har set før, de står herovre. Og så har jeg den her kasse, hvor der, den her den kan sættes ned i. Yes, hvor der er ekstra sadel og hovedtøj, eller ja, sadel og hovedtøj, og så er der dækner i også. Så, yes. Og så har jeg herinde,
Der har jeg så lige nogle klistermærker og sådan noget papir, hvor der står lidt for eksempel videoforslag og sådan noget på. Og så har jeg den her kasse, hvor alle mine springting er i, altså springstøtter og bomme og så videre. Og så ligger dressurbane-tingene også henne, altså de der til at bygge banen op med. Og så når jeg skal bruge den, så sætter jeg den bare op sådan her omkring. Fordi det er nemlig sådan, når jeg skal filme sådan noget, er det sådan lidt svært at filme, hvis der er sådan en dressurbane lige her. Så jeg sætter den bare op, når jeg skal bruge den. Men det er altså inde i den her kasse, alle mine sådan springting og ja, baner og så videre. Så yes, men jeg tror faktisk, at det var det hele. Den her barnsur var måske lidt kort, det ved jeg ikke. Når jeg regner mine mennesker og sådan noget, det ligger her eller er her, som I ved, det altid plejer at være. Det plejer altid bare at ligge i en bunke, for synes jeg, det er nemmest at finde. Men det var faktisk alt for den her barnsur. Jeg håber, I kunne lide den. Den er blevet noget efterspurgt, og jeg har også glædet mig til, at jeg kunne filme den. Ja, jeg kan godt lide at filme de her barnsur, de er rigtig nemme at filme, og det virker til, at I rigtig godt kan lide dem. Så ja, men det var faktisk alt for den her video. Husk at like, abonnere og gerne smide en kommentar, og så bare ses i næste video. Vi ses. Hej hej.